du lade være? Hold da kæft, der er fest derovre. Ja, den går det fandme, når du står, mand. For helvede, skat mig ikke. Jeg er ikke engang, mand. Hvor fanden er det zombie, eller? Der kommer en splitter der. Fuck. Det var Francis. For helvede. Au. Fed blud, mand. Skal du fucking skyde mit sted, mand? Ja, for dit nigger ass frem her. Ninjas. Let's start some What up, fun. nigga? What up, nigga? Au. Der kommer en tank. Stop nu. Jeg er stadig bekendt. Hvor er tanken henne? Skal du på ham? Ja, der er den. Ja, tanken er her. Jeg kan se tanken. Ja. Yeah. Jeg er nødt. Yeah. Wow. Fuck, jeg var ved at få den der container-ting lige i hovedet. Dø. Så døde den. Og Janen med hende, de sønner. Kom så over Francis. Nå, okay, man kan ikke skyde igennem det der lortet glas. Eller er vi enige i, at vi... det vi gør ikke, det er, at vi prøver at se, om vi kan komme så langt ned i glasset her som muligt, så vi kan sætte en lang glasgang. Var der også en lang glasgang? Mhm. Nå, det så jeg ikke engang. Sparta! Så ligger der en tændt motorsav her. Der er en jockey et eller andet sted. Ja, der. Ja. 2! Fandme 2, mand. Der kommer en tank med. Yeah. Lad mig lige se. Har vi ikke en eller anden psykopat-gun, jeg kan have eller andet? Der. Sådan der. Hvor er den? Den kommer derfra. Kommer her. Hvor kommer den? I midten. Den var der lige før. Ja, her. Var den ikke lige her? Ja. Nå, den kommer op i muren. Kommer op i den der ting. Hvor er den henne? Jeg kan ikke se den. Den stormer bag. Der er en Arle. Ja, der er en smoker, der står derovre på den anden væg derovre. Der. Eller hvad? Det kan jeg sgu ikke se. Der. Nu røg jeg ned. Hold kæft, det er en fact, eller smoker. Hvad fanden de end hedder. Nå, den er fucking min mus, det. Der er en jockey. Hold kæft, jeg rammer dårligt. Kommer en jockey. Lad tanken. Der kommer også en tank, kan jeg fortælle. Jamen tanken står om bag muren, den står bugt deromme. Det er bare bullshit. Bare lad den være. Lol, jeg var udenom, nej! Jeg var ellers udenom. Jeg stod uden. Nej, så bliver jeg ramt af stenen. Glitchsten. Ja, okay, jeg har lige prøvet at... Jeg tager lige den der. Jeg blev også ramt af en sten. Fucking... No Jana, no Joe, no Sano, no Sona, yeah. Der er åbent derovre, Arne. Au! Får jeg bare sådan en sten lige i hovedet, mand. Hvad? Jockey? Tak. Tak, eller det var så lidt. Grabbing up high bomb. Det var mig, sorry. Hvad fanden, jeg vil hellere have de der mega seje pistoler. Kræfter med. Hallo, hvem fucker? Yes. Hey, der er åbent herovre, gutter. Gutter. Jeg skal bare en hunter. Gutter, tower roof is open. Kom så. Francis, der fylder rundt efter mig hele tiden, mand. Ja, det ikke er. Skynd jer. Jeg tager den her, der er hernede. Nej, Ralle, kan du ikke komme herover? Jeg tager den her, der er lige her, Lønny. Men kan du ikke tage den her, og så går jeg ovenpå? Godt, din bitch, man. Fuck, der er en fucking fed skanky pole ude. Det er sødt sagt, jeg elsker det. Jeg ved ikke, hvor jeg stod henne. Nu kommer de hernede fra. Ja, jeg kaster boomerbaret på den. Sådan der, nu bliver den ramt. Boom! Headshot. Eller hvad fanden man siger. Nu bliver du zonet af zombier, man. Bitch. Nej. Min ting er overophedet. Den døde, den der tank der. Fuck. That was close. Den var ikke engang tæt på, mand. Nej, lige præcis. Det sagde den. Det var en af vores mænd, der sagde.
LOL! Nå. Jeg fik den. Jeg blev bare slået af det, det var derfor, at min mand famlede sådan rundt underligt. Protect drugs. Jeg dø. Hvor er det egentlig, man... Prøv at se her. Hallo, Mathias, prøv lige at komme med. Mathias, Ja, hvor du er her. Men hvor er det egentlig, man kan beskytte henne? Prøv at komme med mig. Protect the bridge, hvad er det for en? Det er den der bro, der kommer nogen hen af. Er det den her, jeg er oppe ved? Ja, det tror jeg da i hvert fald. Så tror jeg bare, det åbner sig, så man kan gå hen over den. Hvor er tanken? Den er der. Jeg skyder bare på den. Det gør jeg også. Og nu overopheder min gun. Min ikke nu, men jeg kan ikke ramme den med. Der kommer en længere væk. Hvor er den hen? Den kommer længere. Den ligger hold over muren. Og der, I see. Den her, den kom næsten op. Den er død nu. Hold kæft, jeg rammer dårligt. Er der ikke en gun, der er bedre? Mathias, vil du ikke lige prøve at komme med? Men lidt, jeg skal lige dræbe den her lort. Okay, hvad siger du? Hvor er du hen? Den er død nu. Nej, prøv at vente. Jeg healer lige. Au, det gør jeg også. Okay, godt. Vil du lige med hurtigt? Hey, Rald, det er dig derovre. Fuck dig, din fucking fede nar. Hvor er du henne? Jeg er hernede. Her, prøv at komme med. Det jeg mente ikke med, hvis du vil et andet sted hen. Okay. Nå, okay. Lige snart det åbner her, ikke? Kan du se den der lange glasbro derude? Nå, ja. Ja. Så skal vi ind i den. Det synes jeg, det kommer meget sjovt at prøve, om vi kunne det. Det skulle da en god idé. Også bare, fordi det ser rimelig sådan masse og pladser det hele. Ja, det er rigtigt nok. Men der er ikke nogen... Tror du ikke bare, det går lidt i stykker derovre? Eller hvad? Nej, den kan ikke gå i stykker, men jeg tænker også, at kan vide, om vi dør, når det er. Okay, det er towers opening. Der er åbnet nu, Hvad for et tower? Der kan åbne ned til den så lad os bare blive heroppe. Der er en tank derovre, kan I se den? Ja. Fuck, jeg har gået pipebomb. Jeg har molotov. Der er molotov hernede, Kevin. Ja, men jeg tager den ikke. Jeg tager det kun. Jeg har, pipebomb, hvis det bliver nødvendigt. Hvis der kommer for mange. Ja, jeg har brugt også. Dø, mand. Fuck, man. Den kom tæt på. Ja, det gjorde den. Men vi fik den. Ja, jeg stod bare og sprayede med den der, jeg tænkte, hvornår fuck dør han? Vi skal faktisk, altså, jeg er lige enig om, vi faktisk kun skal bruge dem der maskingevær, når der kommer tanks og sådan noget. Men det tænker jeg også lidt. Ja. Eller i hvert fald ikke få dem overophedet, det er helt sikkert. Sådan der. Kommer der en Charger. Ja. I got it. Nej, det var I got it. Max tanks and common infected are coming. 1 minute until stage 1 armor is depleted. Der kommer en tank. Hvor? Der. Hernede fra, eller her også. Jeg har godt set den. Godt lavet. Det kom lige så langt. Næsten lige så langt som den anden. Ja, den nåede lige at lave en ny rekord, men der er en til tank, fordi nu kommer der en til tank op. Lige for information. Nej, ikke en jockey, mand. Hvor er den der... jockey! Hvad? Der var bare en jockey, jeg skød i luften. Nej. Den kommer! Fucking rullekanon-tid. Nej, den der kom slet ikke langt. Nej, jeg ser det spiller. Hallo, hvorfor siger du ikke til nej til mig? Det er ikke sådan, det til min far. Nå, ja. Far, nej. Men det er en task på Stage 1 armor is depleted. Hey, fuck, vi har ikke mere armor, gutter. Jeg har masser af armor. Nej, det har vi ikke. Ikke heroppe. Har vi ikke noget hernede? Nej, det har vi heller ikke. LOL, hvorfor kan vi løbe tør for armor? Så må vi til nye våben. Men, hvordan fuck kommer vi så videre, gutter? Du er ikke ind og sove. Vi skal vente, vi skal holde den til at den bliver 10. Jeg sidder og spiller med mine venner. Okay, ja. Hold den til 10, så åbner den der bro der. Hvad, den her bro jeg er ved, eller hvad? Ja. Nej, jeg kan ikke komme... Jeg går op til Kevin igen. Håber du holder. Hvad er den? Jeg skal nok holde det. Brug jeres secondary våben, hvis I har pistoler eller andet. Okay, vi kan løbe videre, gutter. Nej, ikke nu. Nu. Hvad kommer det nu, sagde du? En tank.